glædelig 21. december. Ja, jeg har været fulde sommerfugl i min mave. Det er jo snart den 24. Og nu er det snart et helt år siden, jeg var ude at flyve med alle mine rensdyr. Og ham, min alderspræsident af næserne, han har faktisk toptunet Rudolf i år. Jeg ved ikke lige, hvad det er for noget støv, han har givet den, men han sendte lige en lille video her tidligere. Jeg siger der bare, at der er fart over feltet. Nå, i dag skal det handle lidt om, lidt der, hvor vi slap i går. Men julemanden igen. Julemanden var jo førhen, kan man sige, inden julemanden så rigtig kom på banen, var det faktisk sådan, så fattige mennesker og folk, der ikke havde det så godt, de mødte op på nogle gårde, hvor de havde noget ekstra, og der delte de ud af de gode ting. Og men hjalp dem, der ikke havde så meget. Og det er jo noget af det, julemanden virkelig sætter pris på, fordi det er jo det, han har videt sit liv til. Give gaver, uden at forvente noget tilbage. Han elsker det. Og det vil jeg jo rigtig gerne opfordre nogle flere til her i verden, at tænke over at kunne. Det at kunne give jer det, det er, det er ikke et rensdyr, I ser nu. Det er bare en af mine små hunde. En lille bitte dansker hund. Nå, Charming, jeg er faktisk på nu. Du må lige vente et øjeblik, ikke? Men det var jo det der med at give. Ja, han gav lige en bamse ham Charming nu. Det er at kunne give og prøve at tænke over det der med at kunne give uden at forvente noget tilbage. Det er en stor ting, og når vi lærer det, så giver det faktisk noget alligevel helt inde i hjertet. Det gør det i hvert fald her hos julemanden. Nå, nok om det. Og så glæder jeg mig endnu mere, fordi i morgen bliver det endnu mere personligt. Og så rigtig glædelig 21. december.